I dag er vi ude hos en kunde, som har en gammel lagerbygning, der skal laves om til boliger. Han vil gerne have isoleret sit loft, og derfor så går vi så ind i første omgang og etablerer vindspærrer ude i tagfoden. Det gør vi simpelthen, fordi at når vi kommer ind og efterisolerer med papiruld eksempelvis, så blæser vi det ud på loftet. Så kan vi komme til at lukke de her vindspandler, der er ude i siderne. For at undgå det etablerer vi granulatplader hele vejen ned igennem mellem spærrene. Det gør, at luften udefra kommer ind, cirkulerer rundt og udskifter den gamle luft herinde.